the job? Are you scared? Så alle sammen, så er vi ude til næste sted, og det skulle være en skole. Fuck. Var det ikke noget med dem, Brock? En folkehøjskole, jo, hedder det. En forladt folkehøjskole. Ja, det er fucking ulækkert. Det ser virkelig skummelt ud. Og der er mange lyde herude. Jeg har det ikke så godt med skole. Det bliver rigtig spændende. Jeg har det ikke så godt med forladt. Så det glæder vi os til, venner. Jeg håber, I er fucking klar, for det her det bliver syre, tror jeg. Ja. Så vi ses lige pludselig. Fuck, lad os komme i gang. Ja da. Gør det, mand. Lad os se, hvad der sker. Det bliver spændende her. Jeg tror, det bliver godt. I går først. Ej. Jeg har aldrig kørt op fra sidst. Jeg tror, Jamie, han skal gå live nu. Fejl, mand. Der var der bingo. Jeg skal lige pisse. Jeg har kun lige pisse. Der er også elevator. Pas lige på. Der er en fucking elevator. Kan vi da være med ikke at blive stille? Også ulækkert. Kan vi ikke endda prøve den? Ja. Det er super nice, man ikke har en lygte, man lige kan pege rundt med. Ja, jeg kan sagtens følge dig. Så har de haft deres... What the fuck? Dude? Hello? Fuck, man! Dude! Hvad var det, der bankede? Det var to bank. Det var det tre. Ej, det er glasgrøver, hvor det sådan noget af det hele. Det kan jeg slet ikke, det her. Hvorfor er vi gået herind? Jeg kan ikke. Fuck! Man kan gå ned her. Nedover. Ej, det gør jeg selv ikke. Vi skal bare... Det der, det var en dør, der bevægede sig. Ja. Hvorfor skal jeg gå på det? Vi skal bare holde det tæt. Vi skal bare holde det tæt, ikke? Vi holder bare et jævnt tempo igennem det hele her. Ej, det her er ulækkert gulv. Nej, du må åbne døren. Lige stille den vej, please. Hvorfor går vi ind i alle rummene? Behøver vi det? Nu går jeg bag. Rulle nu, bare hold et jævnt tempo. Det er underligt, fordi man kan se, der har været mange folk her. Men det der kun kunne kigge også. Hvor kom det fra? Det var en dør. Du har en eller anden dør. Ja, men det er stadig klar. Det skider jeg på. Så. Går her. Nå, vi skal lige have tjekket alt sammen, før vi går ned under. Det er bare ikke lov til. Vi mangler ikke så meget glas, vi kan hænge. Det lyder som en bold. Det var det samme igen. Ja, men hvorfor kommer det? Fordi vi skal videre. Nej. Og du kan sige den med mig. Jeg synes, det var et eller andet. Fuck, hvor fuck. Det er sygt skummet, hva'? Lykke på det ned først. Skal jeg gøre det? Jeg skal nok gøre det. Bare I holder mig i ryggen, så har jeg rimelig tryg. Jeg holder fast i tasken. Det er jo det tale, det. Det bliver ikke bedre. Det skal du. Vi er på sådan værst. Der er et eller andet der.
Jeg holdt din bil lidt fest. Jeg synes, det er nok for i aften. Rokko vil gerne hjem allerede. Det er lige kommet. Og se, der er stadig rodet. Det er fedt, hva'? Det kan vi godt lide. Eller det er net. Det er sikkert. Der hænger en højtaler. Glad farve, altså. Ja, gul, ja. Tre lys, tre slag, fedt. Synes du, det er nogle fede steder? Har det ikke så godt lige nu? Nej, jeg har også helt stille. Jeg står bare helt fokuseret. Jeg prøver bare at koncentrere om 3 grader lige nu. Hvad nu? Jeg synes faktisk, jeg sidder hele tiden bag os. Hver gang jeg kigger bag det. Jeg tror, der er noget, der har vej med os. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er ubehageligt. Jeg føler bare, at det føler jeg ikke det andet sted. Det kan være, at der er et eller andet spændende her. Fuck. Fuck, man. Nu står jeg inde i en meget grøn køkken. Jamen, hvis Mikkel bliver nødt til at holde sig bag os, for han har også lys. Jamen, det ved han ikke. Og her skal vi også. Computerrummet er lukket onsdag. Ja, så lad os gå det. Der er, ja, det er ikke onsdag. Og det torsdag inden noget pis. Det er nogle nye computerdele. Jeg får bare kuldgysen i hele tiden. Jeg kan slet ikke have det. Kønsroller og kasser. Kors igen. Jeg magter ikke kors. Lad være med det der. Det er mega ulækkert. Der er også et mand. Nej, fuck det, mand. Det går ikke. Oh yeah. Der er lige nogle nye computerdele, hvis man står meget med. Vi skal den her vej, ikke? Det ligner det der fra Autodesk, for eksempel. Det er lidt ulækkert. Hvorfor lyser det? Og det er et spejl, mand. Fuck. Længere med adresse herinde. Hallo? Hører jeg også det gumt, ja? Nej. Nej. Godt. Godt. Så er det for mig. Hvad er det der egentlig? Det er hjemkundskab, tror jeg. Det var også min tanke. Ej, hvor klamt. Der er stadig ikke noget på tavlen. Det er da fedt. Det er da nice, at det er bibeholdt. Farverne og oxide. Så er det, hvordan du får det. Åh, det er ikke det, fysik. Det er det billedkund. Åh. Det var mig, undskyld. Det er billedkunst. Se, der er ovnen. Det er noget ovn. Tænk, jeg stryger med en fryser. Tror du, du kan være derinde, Danik? Skal vi prøve? Nej. Nej, vi prøver at lukke den. Den er godt nok stor, hva'? Lyngby-ovn. Sikkert. Det er ikke sløjt. Ja. Jeg ved det ikke. Der er svaret smule. Hvad var det? Det var der bare bordet, var det? Nej, jeg rører ikke noget. Nej, jeg hørte også det der. Jeg skal hænge køben. Ja. Jeg mener, hvor vil jeg det? Tag det hjertet. Tag det hjertet, Jesus. Der er fucking koldt der, hvor det er. Prøv her, kan jeg mærke. Der skal være åben udenfor eller noget andet. Fik du med? Jo, det er helt sødt.
Det er ikke rigtigt. Jeg er helt enig. Det er de der rør, når vi går over på gulvet. Hvor skal vi ryge ned? Vi er nede i undergrunden. Fordi... Kom forbi, fordi det bryder mig ikke om det. Vi lander på jorden. Har vi været her? Nej, ja. Det er pedellen, mand. Nej, vi har da ikke været her. Det er beton, I kan jo lugte. Jeg har også bare, det er kædet. Det er helt lukket. Er du gødt den til champion-lygten? Ja. Det er ikke godt. Hvor er du gødt lygten til champion? Det er så vildt. Hvad er det her så? Og først, der er en lille kammer her. Ja. Det er det her sløj. Fuck, fuck den nøjere. Det er sygt godt, jeg så får nu. Priser øl og vand. Det her endte jeg har øl og vand. Jo, ja. Skal vi op der, eller så kommer vi tilbage til dig, kan vi ikke? Det er en god idé. Nej, hvad mener du? Det er bare en god idé. Ja, skal du foran eller også? Jeg vil gerne foran. Jeg har ikke øl. Der er også en trappe op her. Hej. Hvorfor er der sådan en klamme trappe? Shhh. Det var meget. Ja. Hvorfor er der trapper op her? Hallo? Det er din lille tæt. Ja, det er godt. Men vi kommer helt vejen op igen her, det skal vi ikke. Hvor får de sidste chok? Så vi ikke stikker ned i fryseren? Nej. Så står der sko og sådan noget. Nej, sko vand. Det er toilet, der virker. Og en hjelm. Hvad fuck var det der? Det er dig selv. Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Den er dumt, var det ikke dig? Så skal det være, fordi døren den lukkede af sig selv. Tænker jeg, i stedet for det problemet. Skal vi længere med, ikke? Skal vi længere af? Længere af? Jo. Denne der skal holdes lukket. Det er jo en elevator, jo. Slap dog af. Jeg skal bare for dig. Hvor skal vi hjem? Der er ikke nogen elevator. Ej, ej, der lukker fucking koldt. Det bliver svamp, eller du ser det fugt. Ja, så skal vi. Det er godt, det er vandet, der ligger her. Jeg ser fugt. Nøjere, mand! Pas på ledning. Nej, fordi der er ikke noget på den anden side. Præcis. Du må ikke benyttes polis på gulvet. Det er nok. Det er sygt, når han står skole. Det er sygt, hvordan der er kommet så meget lort over det hele, ikke? Det falder mig slet ikke. Ja, så står jeg her. Ja. Fuck, det giver så meget arbejde. Prøv at se her. Vi kan komme i kloakkerne. Ej, det er ikke kloakkerne. Er det en kat, der så det her? Det håber jeg.
Hvad er der med rådhuset? Ja, der er en stor rådte, så. Prøv at se her. Nej, nu skal I ikke stoppe op derovre. Prøv at følge med. Prøv at se. Ja, der skal jeg helt sikkert ikke noget. Der ligger Red Bull hernede. Kan vide, hvordan man kommer ud herinde, ikke? Det kunne være sjovt at se, hvis man kommer ud lige ud foran. Det gør man nok. Jeg kunne bare glemme ham. Hvor er det? Nej. Prøv det et lig. Det er da sådan en lort i en pose. Altså. Nej, der går rør ved dig. Wow, hvad sker der? Der kom sådan den der fucking lyd igen. Jeg kiggede ud, så kom der tre bunke igen. Jeg kan slet ikke have det, når den gør det. Hvor går du på vej hen? Jamen, jeg var på vej. Hvorfor skal jeg bare? Du skal ikke på vej den vej, du skal gå med os. Ja, men det var fucking ikke for kæft for. Oh, sorry. Jeg troede, der kommer en eller anden. Ja, jeg troede det også. Men jeg kan slet ikke have den lyd, der kommer, mand. Det kommer langt væk fra. Og den går igennem helt alle gange, mand. Det er fucking klamt. Det er den der lyd, der holder øje med dig. Fuck okay. Det er ikke sjovt. Men lyd kan ikke holde øje med dig. Nej, men det er lige ude af. Der er koldt her. Den har vi også fået. Nej, der er vi ikke. Jeg har ikke set den der. Jeg har ikke set den der. Jeg skal kende. Prøv at se den der. Fuck me. Der brugte noget i. Lugter lidt af gasker, ikke? Det er ikke ryge hende. Hvor kan jeg se, at jeg ikke ryge hende? Hvad er det her? Det er venstre. Det er bedst. Følg den her tænde. Det er det. Det er helt op at køre, venner. Det er helt op at køre. Det lugter fedt. Hvad siger du til? Jeg siger, at det er meterne også. Det er hyggeligt. Lad os det. Lad os det. Vil du ind i alle rum, der? Ja, ja. Så er det bare helt bad. Sorry. Hvad sagde du til? Nå, det er noget. Det er noget tilbage. Ej, I skal ovenpå også. Ovenpå, var det ikke der, vi var første gang? Det ved jeg ikke. Er vi gået ned? Vi er oppe på første salen. Hallo? Se ud. Hvorfor larmer du, menneske? Det er pisse hyggeligt. Prøv at gå larme. Lad os være det blæst. Jo, skal du høre lys på mig? Ej, du har ikke noget nattesyn. Du har jo siddet ude på væggen. Det ser også mærkeligt. Ja, præcis. Ja. Du har ikke lagt isolering på. Det er stændende for at besøge alle gange. Jeg tror ikke, vi kan komme ud her. Det tror jeg ikke. Og så banker den tilbage. Det var det, jeg håbede på. Det var lidt vildt. Ja, du ser nu. Hvor går han på dig? Skal vi gå? Skal vi gå ombord? Så det du siger er faktisk, at du hellere har lige blivet taget før du gør. Tak for det. Prøv at se. Det er lidt så ikke jeg har blivet taget. Jeg er lige mere modig end jeg. Det er da helt sikkert. Det er bare super sjovt. Thank you.
for dit lys i hvert fald. Du bliver med, hvis jeg dør. Det virker også. Det er sådan, det skal være. Det er det nye. Det mente du bare på ingen måde. Er det der en kælder? Nej, ja. Nej, jeg forstår mig ikke. Det her, det er... Det er... Hallo. Ej, hvorfor laver vi ikke? Hallo, hvad hedder det der med ånd i glassen? Stederne? Ouija board. Ja. Ej, er du sindssygt? Jo. Det er helt væk, eller hvad? Nej, mener du det? Nej, jeg mener det også. Det kan du få fedt. Nej. Jo. Nej. Hvor bliver slugt af ondskab. Okay, det bliver fucking ved, den lyd der derovre. Står du? Jamen, det bliver med kvæl. Ej. Skal der ikke blive vasket noget? Nej, der er kun i den ene side. Det bliver helt kun hørt, eller hvad? Ja, jeg kan høre det. Derfor kommer jeg indenfor. Træet på stolen. Tak. Pas på, der er glaskår herovre. Kører hånden der. Jeg smider i hånden. Champen holdt mig i hånden. Ja, det er totalt sødt. Tak for det. That's fucking teamwork. Nu kom vi ind i mærket. Kæmpe. Han lugter virkelig ulækkert. Okay. Nej. Du er skrækket. Prøv at kigge her. Der skal vi ikke noget. Der skal være for at sove, ikke? Ja. Også her. Det må have været deres rum. Kan jeg have forstand, når de bare har sovet? Nej, de børn ikke sover. Ja. Hvad? Hvordan? Toilet. Hvad er det? Lige for hende. Ja, det tænker jeg. Den der. Er det så, de kan låse udefra? Jamen, en hængelås. Wow, så kan børnene ikke komme ud. Nice. Fuck, hvor sindssygt. Nej. Det er fucking insane, venner. Exposed. Det er lidt ulækkert. Exposed, siger jeg bare. Mest i motherfuckers. Og Brokker skal gå bag os. Nej. Okay, kom her. Hvad? Det gav så bare lige, synes jeg. Ja, det kunne du godt være, at vi skulle have sit Ouija board. Nej. Altså, jeg tror, det der er fedt, det er for gammelt. Så kan du få en ny verden. Hvorfor det? Hvorfor hører du ikke med til det? Det er for sygt. Nej, vi skal da lige bekræfte. Fem nogen sindssygt. Åh! Oh. Det er klart.
var smukt. Jeg synes, det var smukt. Var det ikke, ikke smukt, venner? Nej. Prøv mig, jeg synes ikke, det var sjovt. Nej. Jeg synes ikke, noget sjovt. Åh, shit, der var fucking... Der var helt, mand. Den der er fed, den der. Død ved køle. Det er den der, de brugte til at smække. Så får de smæk. Det er den gang, de fik smæk, tror jeg. Ja. Det tror jeg. Så er de med den der. Men hvor ellers lader den blive? Der er lige et der lige blev slæbet med et håndtag. Og så er der hjul på, hvis det var, de var rigtig fra, ikke? Så søm der. Og så er der en kvinde. Hvad med den her? Hvad er den her? Den dør. Nej, men du... Vi kom til at tage den, ikke? Vil du ikke, da vi gik igennem før? Jo. Sygt fedt. Åh, er du okay? Dog af, mand. Der var ikke engang, der var syg nok. Det her. Ja, der har været andet den her ostebakke. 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 For the win. For the win. For the win. Nu skal vi videre. Jeg kan ikke holde ud og stå stille. Det går bare efter. Okay. Jeg har det bedst, når jeg får os. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har det bedst, når jeg får os. Det er en mærkelig følelse, jeg får. Ja, så bliver jeg sgu da taget først, mand. Jeg har det bedste med det. Jeg vil også helst være bag, fordi så er jeg den, der giver. Ja. Det er det første. Jeg tror, der er en, der nakker en fugl der. Okay. Han begræder den bagefter. Indenfor. Klapskab. Ja, der ligger en og sover. Vi skal den vej, Kjemme. Ja, vi skal den vej. Det her, der har boet nogle termitter. Ja, det tror jeg også. Bare spist helt boer. Termitbo. Skal jeg få det her. Det var mig. Der var lige ved at gøre det igen, ikke? Vi har bare været nede i samme slags rum 16 gange nu. Det er en udstue. Der er keyboard. Hvad så på den der? Altså champ. Hvad så, mand? Jeg er lidt ulykkeligt. Er det? En lille smule. Det er kærlighed ved første blik, det her. Kærlighed ved første handshake. Ta-ta, ta-ta, ta-ta. Stå for af, mand. Åh, så du det. Det er ikke så fedt her. Klapper, klapper. He's under control, he's under control. Han skal ikke tabe ansigt. Nej. Det gider han sgu ikke med sig. Jeg var nødt til at holde dig i hånden ind, men ud. Og det her var så stor var den nok heller ikke. Oh. Fuck, det er lidt så klart. Jeg var nødt til at holde mig i hånden, da den skulle ind, men ikke ud. Nej. Stop. Hvor var det? Det var helt vildt. Der var den igen, hva'? Ja. Tre gange igen. Mens vi var derinde også. Den gjorde det to gange, mens vi var derinde. Tre gange. Det var for sindssygt. Det var fucking ulækkert. Det var virkelig klamt sted. Jeg synes, det var klamt sted. Det her? Ja, synes jeg. Det synes jeg ikke. Jeg synes, det andet det var klammer. Men det blev sådan, men efterhånden, som han har været derinde længe nok, så synes jeg, det blev sådan mindre og mindre. Ja. Altså, men det andet, det var bare for klamt, synes jeg, på det andet ja, sted. Ja, for der følte mig så fanget. Også ja. Fordi man bare har kørt sig selv helt. Ja. Altså, jeg synes stadig, det var nøjeren. Ja. Det første sted var super nøjeren, helt klart. Men jeg synes også, det andet, det var... Det her, det synes jeg også er skummet sted. Det er et fedt ja. Sted. Ja. Jeg vil sige, det er nogle rigtig fede steder, vi har været i dag. Ja, for fuck. Ja, okay. Nu har jeg ikke været med de andre steder, men det her, det er fucking nøjeren. Det her, de er store. Vi er glade for, hvad vi kunne finde i hvert fald. Det er noget, vi godt kan være med plads over. Okay, så skal jeg have en underbukser på. Ja, skal der være plads til. Ej, det ved jeg ikke, men det tror jeg næsten, man. Det skal ikke behageligt. Jeg tror, vi siger tak til det her sted, gør vi ikke? Jo. Hvad er klokken med? Er der nogen, der ved det? Den er halv 1. Klokken er 12:30. Og vi ses herfra. Indtil næste gang. Boy. Adios. Are you scared? Are you scared? I am you.